så er vi vel også snart klar til at få det tip fra hjemmes. Jamen, jeg venter stadig på den sjove stemme. To tips, som ikke kom med. Anders, du læser to tip op fra hjemmet, og fortæl mig, hvad er det for nogen, du vil læse op? Ikke før jeg får den sjove stemme. Ja. Vi har jo fået sådan fissen Anders med i dag, som jo altså også vil tale med sjove stemmer fra. Ja, det vil jeg. Ja, okay. Men Anders, læs to tip op. Og hvad er det for nogle tip, vi skal have? Ja, du kan vælge mellem elektrisk hår og hurtig og lækker suppe, og pas på neglene, og vaskepulver uden spild og sprød flæskesvær. Jeg vil gerne have elektrisk hår. Men det har du allerede, Anders. Er håret elektrisk, så prøv at spraye lidt hårlak på børsten, og børs så håret lidt. Det hjælper. Citron til mikroovnen. Kom saften af en halv citron i en lille glasskål i mikroovnen. I et minut. Det løsner fedt og snavs. Det kunne ikke høres. Prøv at læse den næste tip. Pas på nøglene. Ja, det skærer sådan op i tarmen. Men fiskfuck er altid helt kortkendt. Nej. Nu stikker det ikke. Når du indfører en hånd i et andet menneske, så altid for at have helt kortklippet negle. Klip nøglene. Uden for skærpe. Det gør herre Nas. Det gør herre Nas. De fleste kender til problemer, når de skal åbne en dåse. Ja, vi var derinde alligevel. De skal åbne en dåse med snaplås. Ja. Neglen kan så nemt flække. Tag en mønt og sæt ind under. Løft til der luft. Eller helt op. Så der ikke kommer vakuum i dåsen. Det bliver den kedelige surplyd. Din negle er helt bagefter. Er hele bagefter, og det er så nemt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg også rigtig godt lide. Ja. Skal vi ikke bare... Vil du så have... Hvis sværen på flæskestegen er blevet blød, så lægger den på et dobbelt af køkkenrulle i mikroovnen. Nej. Så bliver den næsende sprød. Giv mig det. Jeg er 82 og har haft mange smerter i skeden. Det vil jeg gerne høre færdigt, det der. Det vil jeg gerne høre færdigt. Nej. Jo. Der stod forneden, ikke i skide. Undskyld. Nej, men 182 har mange smerter forneden, så kan vi godt sætte tolke det. Ja, det kan være vanskeligt at forklare en læge, hvor og huske det. Så ja, det her, det vil du kunne lide. Det vil du virkelig kunne lide. Så jeg fandt på at sætte hæfteplaster på de ømme pletter. Lægen på sygehuset synes, det var en fin idé. Han havde aldrig set det før. To stykker salt, kød og en plaster. Nå, vi får stille sjove stemmer af.